Hej, så er det blevet lørdag, og jeg er ude at gå en meget lang tur ovenpå nogle store tømmermænd, som jeg føler, jeg har i hovedet. Og der er nogen, der siger, at det er rigtig godt at gå en lang tur. Udover at drikke en helvedes masse vand, cirka 4 liter. Det er cirka 1 liter per 10 grader, og der er omkring 40 grader i øjeblikket. Så det skal også lige indbordes i dag. Og så selvfølgelig en lille øllermand ovenpå tømmermændene, så jeg lige kan klare mig igennem dagen, for jeg skal ud og spille bowling i aften igen sammen med nogle venner. Nå, nok om det. Som alle andre, så har jeg været ved frisør i dag, og udover at de er hamrende dygtige til at klippe, så vil jeg sige, at hernede, jamen, der er de både dygtige, men også billige, og rigtig billigt, især hvis man skal til Thailand, så vil jeg anbefale, at man bliver klippet hernede. Hår extension og alt det her gejl, som man nu giver en masse penge for hjemme, specielt hjemme i Danmark. Udover at blive klippet, jamen, så får vi jo vasket hår, og udover det, jamen, så giver de jo hovedbundsmassage i 5-10 minutter. Hele herligheden, den koster omkring 15 kroner, så det er jo rigtig billigt. Ha' en super dag.